Ah, okay. Velkommen til mit køkken. I dag, der har jeg Markus. Sådan der. Så ved du, vi tog lige plads. Som et blink med øjet. Nå, men vi har nogle specielle ting foran os, som vi skal have styr på. Show me the magic. Kigger mad med vores lys. Smukt. Hvad hedder det? Kan du finde to vinglas? Smukt. They ask me how you are. Ja, det er sådan cirka. Yes. Så vi starter romantisk ud. Skål. Slukke den her korkprop. Ja, det gør det virkelig. Nå, skål. Skål. Yes. Jeg tror også, der er sådan en ting. Nej, der er ikke engang sådan en ting på. Hvad? Nå, det var det. Ui. Så. Nå, men prøv lige at spejse. Prøv lige at spejse tingene lidt op. Så har jeg sådan noget interessant noget her, som hedder trøffelolie spray. Nej, to sekunder. Her, der skal vi altså bruge en kilospids. Det var vel være en kilospids, tror jeg. Skål. Så ja, hvis du lige sætter den på, sætter den lige over på eksplosion. Nej, på lav varme. Fordi nu her, der kommer vi nemlig til vores grøntsager. Ja, bacon. Det er det, vi skal have. Vi skal have det ud. Så er der bacon. Så det man gør, nu når man har med bacon at gøre, prøv at det er faktisk sådan en helt kunst at lave bacon på den der måde. Prøv at se. Tager man den, folder man den ud, sådan, så lige er kanten der måske lige kommer ned i selve kakaomælken, som der blev spildt tidligere med vilje. Og så bliver det lagt rigtig, rigtig fint. Som stille og roligt. Det kan godt tage noget tid det her, så hvis man endelig føler for det, så kan man også godt lige skynde sig at tage en sluk vin imens man venter. Sådan. Så ligger de her rigtig, rigtig fint. Og så tager man så her. Nu sagde jeg jo grøntsager før, så jeg løg jo ikke helt. Så tager man lige sin agurk fra Rema 1000. Det er jo så, jeg kalder den her ret her for agurk med baconsvøb. Men så tager man så de her baconskiver her, så kan man lægge agurken lige så fint. Og så kan man faktisk rulle den. Og så det bliver en rullet agurk med baconsvøb. Sådan, så er vores agurk indsvøbet i bacon. Og så tænker jeg, at min gode kammerat her, Markus, han lige om lidt tager over, fordi at, jeg har et sår, der sviger rigtig, rigtig meget. Så under eventuelt, hvis han gider at finde en stegepande for os alle sammen, og så putte vores bacon-indsvøbet pølse på bagefter, som hedder en agurk. Der skal jo være lidt grønt til øjnene. Skal du ikke have noget krydderier i, inden du lige skifter kogeblad? Krydderier. Fan favorite. Det skal være lidt som rigtig mænd. Så varmt. Skal jo. Det her lukker ikke godt. Så under øjensvuld, lad os se, hvordan det er, du... Oj, den faldt ud over. Så. Lige rører den godt rundt. Så sætter du lige den her over, så kan den lige få lov til... Oj, ja, det lukker godt nu. Mm. Så kan den få lov til at simre derovre. Så skal vi færdiggøre vores grøntsager. What is that? What the fuck is that? Der. Så hvis jeg skal bede dig, jeg beder dig om at tage en stegepande. Du... Hold lidt med problemer, gør vi? Prøv, kan den her godt skæres ud, måske? Så hvis du bare siger, har chopper, skide godt. Okay, så hvis du tager dem, vi skal lige have noget på panden for fanden. Så jeg tænker, den her. Det er det bedste nogensinde. Karamellikør. Værsgo. Oj. Jeg er god til at hælde. Ved du hvad vi gør, Markus? Nej. Jeg har en idé. Jeg har faktisk en idé. Prøv lige at holde den her. Skide godt. Begynder den fandme at gå. Nu går det hurtigt. Så, det vi gør. Bang. Skal du ikke skære dig selv i hånden? Nu skærer vi dem ud i mundbider.
Har du fundet ud af, hvad den her ret her den hedder endnu egentlig? Ja, det var endnu en gang, da jeg var ude og rejse i den store verden. Nu er jeg kommet til Vesten. Hvor og, jeg var helt op i det nordlige Finland. Og der kaldte de den Kupiklia. Har du et eller andet dansk navn til den her ret her? Ja, det er noget, jeg selv har fundet på. Det er ikke noget officielt navn. Det officielle navn, det er Kupiklia. Kupiklia. Ja, men jeg har givet navnet Det Forbudte Kærlighed. Okay, og hvorfor? Det er fordi, at den har det bedste pølser. Okay, hvorfor? Ja, spændende. Hvordan lugter det her? Det lugter også af bacon. Det lugter fandme mærkeligt. Ja. Der er ikke nogen, der gider have bunden med. Eller hvad? Nej, det er der ikke nogen. Jo. Jeg er faktisk meget imponeret over den der maskine der. Den har lige pulveriseret en helt fucking pakke bacon. Og en hel agurk til det der pulksæde. Skål. Det skal se lidt hurtigt. Nu sidder bare, det er ved at være færdigt. Okay, så nu skal vi... Ja. Det er i stedet... Nu har vi lavet vores bacon om til... Hvad hedder det? Okseskød. Hakkekød. Hakket bacon. Svinekød, tror jeg, man kender det. Så når du har din hakkede svin og agurk, det er go vegan. Så har du lige sådan en god en her, ikke? Og så har du lige sådan formen i hånden, ikke? Sådan, og så har du sådan en god bøf. Så har du tre pakkedrenge. Og så når du har dem, så tager du din torskrogn. Ja. Og så åbner du den. Sådan. Og så tager du, gør du bare sådan her. Og så, Det er hårdt. Så tager du bare den her torskrogn her, ikke? Og så får du lige fladet den godt ud. Ja. Så når du har smasket din torskrogn ud på din anden tallerken, og du har din juice i et skål, så tager du lige den her, og så dypper du simpelthen lige i, ikke? Begge sider. Og giver du en enorm omgang på torskrogn her, ikke? Og så skal du lige have den ud igen. Uden at, så kan du lige så godt med det samme sætte den her over på din varme pande. Og så skynder du dig lige her den næste. Det skal gå hurtigt nu, ellers brænder det på. Så lige for den dyppet godt. Sådan. Så ud af torskåren med den, og så i panden. Wow, det er varmt. Vil du ikke have sådan en her? Jo, men så vi skal lige have den sidste med. Det skal jo gå stærkt. Nå ja. Det skal den gøre. Og så skal du... Yes, sir. Så husk at vende den godt en gang imellem. Hvad med alt det der ekstra torskåren, der så ligger ved siden? Jamen det er bare, det er bonus. Kan vi lige skrue lidt op for. Hvad med vores sovs egentlig? Ja, den skal lige have en god rør engang imellem. Og så imens det her lige sidder og simmer, og får lov til at bage godt færdigt. Seje godt færdigt. Og så tager vi lige for at gøre det helt. Jamen skal vi ikke skåle? Det er kokken der, når han laver mad. Og så har du selvfølgelig købt noget. Ja, det skal ikke være økologisk gær. Det gider vi ikke. Så tager du... Skal lige assistere dig her. Sådan, så er der gær. Så har du din gær her, ikke? Det går ikke lige, når den er helt styk, så du maser lige over din sovs. Det her, det er bare lige for at give sovsen den fine tykkelse. Og så skal du mase det godt. Og så rigtig lige få røret det godt rundt her, ikke? Nej, du ikke mere viske i den der sovs der? Nej, det er en del oplevelse. Det kommer op i næsen. Satan. Nu er din når dine bøffer her, de har eller karbonader, undskyld, har stegt, så kan du se, jeg har lavet en stor og en mellem og en lille. Så hvis nu den mellem her, den går sammen med en lille, den kan lige få skubbet op. Og så den her, den store her, den går så for sig selv. Ja. Skal du lige have noget af din sovs med herovre? Så skal du lige give en god chat sovs på. Yes, og så lige en god chat herovre også. Og så lige en chat mere her. Så skal vi have en chat mere på den anden side også. Yes, yes. Så er der sovs der. Og så har jeg lige en lille ting som et lille finishing touch. Vi mangler nogle pomfritter. Jamen det er det. Fordi nu skal du se her. Der er nemlig kammerjunger. Hvad hedder det? Dine kammerjunger, skal de bare være hele klasket på, eller skal de rives? Det, vi skal have, det rives. Så skal de være... Det skal være rå. Rå. Hvad hedder det?
river vi lige din kammerjunk her ud over det hele, sådan, så den lige giver os en lille ekstra finishing touch. Kan du se, hvor det shiner? Hallo. Små pynt. Der er bare lækkert. Ja. Og ser godt ud. Så ja, så vi river lige så langsomt vores, vores kammerjunk ud over vores nydelige ret, som vi så gør klar til at præsentere. Og til at æde, hvor vi går udenfor, og så nyder vi det gode danske sommervejr. Goddag, jeg har Markus med mig her, som der holder kameraet lige i øjeblikket for, at vi kan få en skide god vinkel på det hele. Det var også ham, der filmede det skide gode shot, som vi fik lige før. Bang! Det så godt ud. Hvad er det, vi har lavet i dag, Markus? Hvad var det, du kaldte den? Det var Den Forbudte Kærlighed. Den Forbudte Kærlighed, ja. Ja. High five. Skide godt. Jeg tror, jeg tager en kammerjunk til at starte med. Det ser godt. Den ser lidt slagtig ud herovre. Er det ro? Det ved jeg ikke, om det er. Nå, men skal vi starte med en lille smule kød? Jeg har en lille smule kød her. Åh, oh, det var lavere. Så under øvrigt, skål. Ej, man skal ikke lukke til det. Okay, 3, 2, 1. Hvor er det bare stærkt, mand. Det er godt, men... Ja, det smager meget godt. Åh, oh, det er stærkt. Fuck, det er godt. Det ved jeg ikke, er det det? Skål. Skål. Det er meget stærkt. Uha, skål. Åh, det er sjovt, som det er. Hvor er det her? Det var godt, det der.